Susanne og jeg har været fader for flere SOS Børnebys børn igennem årene, og et af dem er nu vokset ud af børnebyen. Så nu skal vi til at oprette et nyt faderskab. Vi skal ned og møde vores lille nye fader, dreng Nut, og det glæder vi os meget til. Det er meget spændende. Begge hans forældre er døde. Bedstemoren havde så taget ham og hans fire ældre søskende til sig og kunne ikke magte at passe dem. Når man træder ind i en børneby, man kan bare mærke stemningen, de glade børnene, de trygge. Hvor der bliver taget hånd om dem, hvor de får en omsorg, en kærlighed. Her bor der 140 børn, og de bliver ved med at bo der, indtil de bliver store nok til at blive slusset ud i samfundet. Fordi det er jo det, altså, som er markant for netop SOS Børnebyerne, at det er langsigtet hjælp. Der skal så lidt til. Giv et forældreløst og udsat barn en tryg barndom og en god familie i en SOS Børneby. Bliv SOS-fader i dag.